Den triste Jonas går alene. Han aner ikke, hvad der venter ham. Han bliver angrebet af et frygteligt monster. Pas på, løb! Han anede ikke, containeren havde en dørklokke. Du skal have. Santa Maria. 5 dage senere sidder Jonas i fint tøj oppe hos Gud. Glem dine englevinger og din gløje. Det stemmer. Så derfor bliver det sendt tilbage til jorden. Jamen, det må du ikke gøre. Hey, du der. Hvad? Du har ikke de professionelle læsedragter på. Læs siger verdens hersker nu. Kan du så få den på? Nej! Jeg er bange. Læs har overtaget hele verden. Han er verdens hersker. Og jeg tjener den store læsefedus. Den store